Hallo? Ja, her skal jeg tage til at bestille nu. Det er så jeg vil nok lade Nordbække have det. Ej, så kondom, det er dejligt at være godt. Vi skal lige få bestille, mange tak. Ja, det var det, jeg prøvede på at antyde. Ja, vi skal lige have to hage bøffer, please. Hvad var? To hage bøffer. Han hangebuffer. Og så hun siger 10 uller og 2 kokken kåre. Måske, jeg forstår ikke et ord af, hvad de siger. Kunne de prøve at gentage det? Jeg skal lige gentage. Vi skal altså have 10 hangebuffer, 2 og så steger med mere kartoffel, salade, 4 uller og 2 brus. Sukkerbrus. Sukkerbrus. Undskyld, jeg forstår stadig ikke, hvad den herre siger. Nej. Vi skal have 2 hakkebiff, 3 ostestek, 3 øl og 2 cola. Nå, hvorfor sagde de ikke det med det samme?